Nu vil jeg vise, hvordan du laver de her boblemasker, som jeg bruger på en del af mine opskrifter. For eksempel den her Stine grydelap med masser af bobler i. Til den her guide bruger jeg noget bomuldsgarn 8,8, som er lidt tykkere bomuldsgarn. Det vil svare til, hvis du hækler med 2 tråde helt almindelig bomuldsgarn 8,4. Så bruger jeg en hæklenål 4, for det er den, der passer til min hæklefasthed i det her garn. Her har jeg forberedt en luftmaskekæde, hvor jeg har lavet fastmasker oveni. Og det er sådan, man tit starter, når du laver boblemasker. Så jeg har lavet min vendemaske og vender stykket. Og så starter jeg med en række ved at lave en fastmaske. En helt almindelig fastmaske. Og så skal jeg til at lave boblemaskerne. Og en boblemaske er altså 4 ufærdige stangmasker i 1. Og så sætter du en fast maske efter den. Så en boblemaske fylder altså 2 maskepladser. Og du starter ved at tage, jeg har min startlykke på min nål, og den skal blive der. Så jeg starter ved at tage garnet omkring. Nålen stikker ned i den næste maske, hvor jeg skal lave de 4 ufærdige stangmasker i. Tager garnet med tilbage. Og så tager jeg garnet omkring de 2 første lykker her. Og stopper. Og så har jeg altså 2 lykker på min nål. Og den første her, det var min startlykke. Og den anden, det er den første af de ufærdige stangmasker. Så jeg fortsætter igen med at lave de 3 resterende ved at tage garnet om nålen ned i samme hul. Tage garnet med tilbage og kun igen de 2 første lykker. Så har jeg altså 3 lykker her på min nål. Den første var min startlykke, som skulle blive der. Og så har jeg de 2 ufærdige halvstangmasker. Så jeg laver de 2 næste. Garnet om nålen, igennem masken, garnet med tilbage. Og igennem de 2 lykker. Det var 3. Og den sidste igen. Kun de 2 første lykker. Så den låser. Sådan. Så har jeg altså 5 lykker her på min nål. Og det her, det er startlykken. Og så har jeg de 4 ufærdige stangmasker. Og dem skal jeg have samlet til en. Og det gør jeg ved at tage garnet omkring nålen. Og så vender jeg, for at gøre det nemmere for mig selv, vender lykken ned, eller nålen ned, så den kan komme igennem her, uden at gribe fat i nogle af de andre tråde. Og så trækker jeg samtidig med det, så trækker jeg min hæklenål den her vej. Sådan så jeg åbner op, så den nemmere kan komme igennem de her, hvis de eventuelt er lavet lidt stramt, og uden at den så griber fat. Så jeg presser min hæklenål den vej, og vender nålehovedet ned, og trækker lige så stille igennem, for at sikre mig, at jeg ikke får fat i noget, jeg ikke skal have fat i. Og bum, så kommer den igennem. Og så er de altså samlet, de 4 her. Og for at sætte den fast og lave boblen, så laver jeg i næste maske en fast maske. Her. Og så har jeg altså lavet min allerførste boble. Og når du hækler bobler, så kommer de på bagsiden af det, du hækler. Og så laver jeg min næste igen, hvor jeg tager garnet om nålen. Jeg har min startlykke der, den skal blive der. Tager garnet om nålen, igennem masken, garnet med tilbage, og kun igennem de 2 første. Så har jeg 2 lykker på nålen. Går igen, garnet omkring, ind i masken, garnet med tilbage, igennem de 2 første lykker. Garnet om nålen, ind i masken, garnet med tilbage, igennem de 2 første lykker. Det var 3 ufærdige, så laver jeg den sidste. Tager garnet med tilbage, og igen kun omkring de 2 første lykker. Så har jeg igen her 5 lykker på nålen, altså min startlykke, og så de 4 ufærdige stangmasker. Og dem skal jeg have låst sammen. Og det gør jeg igen ved at tage garnet om nålen, presser min hæklenål op, væk fra garnet, og så vender jeg hovedet ned og trækker garnet igennem, så jeg sikrer mig, at jeg ikke får noget med, jeg ikke skal have med tilbage. Sådan. Og sætter den fast med en fast maske. Det var 2 bobler. Og så hækler jeg i de resterende masker.
det var altså den sidste boble i rækken. Så jeg har 5 bobler her på min pind. Og når jeg så skal vende og tilbage over rækkerne med bobler, så laver jeg en vendemaske for at komme op på næste række. Og det er bare en luftmaske, som ikke tæller med. Så jeg hækler 11 fastmasker i de her, hvor der altså er en lang og en kort, en lang og en kort maske. Og de skal alle sammen have en fast maske, for at jeg kan komme tilbage og lave bobler igen. Så dem hækler jeg her. Så det er altså sådan, du laver bobler, hvor de alle sammen kommer på bagsiden, når du hækler herfra, og så laver du fastmasker hen over dem. Og når du så skal lave anden række, så gør du bare ligesom første række, hvor du hækler hen her igen. Der er lige et par tips, du kan bruge, hvis du har lidt svært ved at få styr på de her masker. Og det er blandt andet at hækle igennem hele hæklenålen. For nogle gange så har man lidt tendens til at hækle stramt, fordi man bruger bare starten her, hvor den er så ret tynd. Så hvis du hækler herned, hvor det er ligesom, den er lidt tykkere nålen, så tvinger det garnet til ikke at blive så stramt. Jeg kan lige prøve at vise her, jeg tager den igennem hele masken. Masken ender hernede ved enden. Og stikker den igen. Så garnet med, og igen ned på, få dem til at køre hele vejen ned igennem nålen, og igennem de to, og så lad den hvile hele vejen, så jeg hele tiden sørger for at presse den her ned, og det vil tvinge garnet til at blive lidt større i lyggen. En anden ting, der er lidt vigtigt, når du hækler bobler, er, at din hæklefasthed passer sammen med nålestørrelse og med garnet. Og her, jeg ved min hæklefasthed passer sammen med nål 4, når jeg bruger enten 2-trådet bomuldsgarn eller det her lidt tykkere bomuldsgarn. Og det gør altså, at jeg får nogle ret fine bobler, som er lidt svære at presse igennem. Altså de vil sætte sig her. Hvis du for eksempel bruger en hæklenål, som er større end det du hækler, og en garnet sådan kan bære, så vil det se meget løst ud som her. Det har jeg hæklet med en nål 6, bare lige for at gøre det lidt voldsomt. Og her kan jeg så nemt mase mine bobler igennem. Jeg får sådan nogle lidt slappe bobler, som ikke er så fast i det, og der er store huller igennem. Og så vil jeg altså anbefale, at du går enten en hel eller en halv nålestørrelse ned, og lige kigger efter, om det dur for lige at justere, så de ikke bliver sådan løse og kan gå på om på den anden side.